skal der synges og gættes og trælles og uddeles point. Glad musik i hit med sangen. Her er Amin Jensen. God aften og velkommen til Hit med Sangen. I aften får besøg af Jimmy Kolding og Danny Linde, som vi kender fra Zididada. I Zididada, der er de fantastisk til det der med PR. En hvilken som helst sang, der kan de få flettet deres navn ind i. Måske spreder den tendenser, så man kommer til at hedde: hej du spillemand, Teddy Edelman, kan du sige mig med det samme? Skal vi give en stor hånd til Danny og Jimmy med holdkaptajn Sasha Dupont. På det andet hold, der får vi besøg af Ditte Ulriksen, som synger blandt andet i Innocent. Robin Williams Jam har været med i Melodi Grand Prix. Han er på hold sammen med Ida Kåre, som i sin tid også har sunget i Shalimar. Shalimar, og så med det her navn, hvis de kommer til at synge duet i aften, så bliver det til Shalimar Zididada, som jo på tyrkisk betyder, at min hest har astma. Skal vi give en stor hånd til Ida Ditlev med holdkaptajn Sigurd Barrett. Og sidst, vores fantastiske husorkester under ledelse af Bob Rickett! Hold op. Sigurds hold begynder. Ida, aftens første tal. Jeg tror, jeg tager nummer 2. Nummer 2. Ja. Skal. Ja. Skal vi Ja, så er der 25 minutter endnu. Meget svært. Hvor skal vi sove i nat? Ja, hele men hvor skal vi sove i nat? Det hvor vi kan tage, men hvis du vil lege, tag fat. Lad os få det på det rene, at jeg bor alene med dig. Hvor skal vi sove i nat? Hvor skal vi sove i nat? Hvis du vil lege, tag fat. Lad os få det på det rene, at jeg bor alene med dig. Ja. Hvor skal vi sove i nat? Laban. God start. Det må være nummer 5. Nej, det er det ene af de 2 stopord, og så går den over til jer. Jimmy, vil du ikke give mig det næste tal? Nej, jo, det vil jeg gerne. 6. Dreng. Gik. Dreng. Jimmy-drengen der. Ja, Jimmy-drengen. Jimmy-drengen. Jimmy-dreng fra venstre. Ja, nej, så går den over til det andet hold. Nej, er du da sindssyg, mand. Der er jo ikke engang nogen, der har fortalt os reglerne. Blåbærdreng. Dengang jeg var en dreng. En blåbærdreng. Lad os bare sige det. Ja, Lars Hug, den er god nok. Vi kan godt vide om det. Ja. Lars Autoophug, det er en ganske... Prøv at høre bare en lille strofe. Der er bare, dengang jeg var en dreng. En blåbærdreng. Jeg kan, Er der en sang, der hedder Blåbærdreng? Men du ikke kan af tekster, Jimmy. Du får lov til at fortsætte på den. Lars H.G., det er rigtigt. Danny i næste tal. Ja, vi fik den. Det er masse 4. Ja. Jeg vil have en stor... Ja, ballon! Ja, selvfølgelig. En af dem med sjov fasong. La, næste på. Og den skal være blå. Ja, tak. Ja, tak. Det var godt gættet, Danny og Jimmy. Sved på panden. Du har med Jørgen Ingemann. Og der er 1 stopord tilbage. Skal jeg tage det, eller hvad? Ja, det skal du. Altså, jeg kan jo ikke... Vi skal have en Nej, Thomas. altså, Tælle? jeg kan jo ikke få 6, så jeg må fornøjes med det halve. 3. Nå, jamen så gik den over til det andet hold igen. Sigurd, Jamen altså, skal vi... Sigurd, tag lige tallet først. 1. Hvad skal du have, min dreng? Hvad skal du have, min dreng? Jeg skal have noget speed. Skal du have noget speed? Yes. Nå, hallo, mand. Så alt det ved det gamle. Willy var på speed. Ja. Willy var på speed i Hersted Vester.
Ja, cirka 17 dage. Og bip, bip. Der diskobilmusik og skrigende gæster. Ja, og gamle venner og bådtrin. Og fløjter, ja, og sælestik. De siger, hvad skal du have, mit dreng? Jeg siger det bedste til mig og mine venner. Ja. Det bedste til mig og mine venner. Fuldstændig rigtig gættet til aftenens første point. Amin, kan man ikke få et point for at synge soloen? Du kan få en flad øre til, hvis du ikke gør det rigtigt. Skal han have lov at synge den? Ja. Sådan der. Ja, ham kender Nu skal det jeg. være 10 point, mine damer og herrer. Der er så... Ja, tak. Det skal være i orden. Der er en grund til, at jeg spiller guitar, han synger. Bonusspørgsmålet til det her. Det bedste til mig og mine venner er fra Gasoline-albummet Gør det noget. På det album, der var der en enkelt sang, der var på engelsk. Hvilken titel? Get on the train, siger vi. Skal vi ikke sige det? Må jeg få et bud? Get on the train. Get on the train. Get on the train tonight. Rigtigt. Andet point. Sådan, mand. Get on the train tonight. Dermed blev stillingen, at Jimmy og Danny fik sunget en enkelt strofe og lidt luftgitar. Ja, det blev det. Ingen point, jeg er blevet til. Sigurd 12 har 2 point. Til gengæld får I lov at fortsætte på den næste sang. Ja. Danny, Det er 4. det var rart at have jer med. Rød gang, dreng. Det er sidste gang. Ja, 5. Ida, Jeg siger 2 igen. Nej. så er den tilbage i folden igen. Jimmy, Det var dumt. nyt tal. Der er ikke flere stopord, så... Nå, Får lov okay. at være her lidt 5 er nem. Hvad? Så fint. Everybody's talking at me. Everybody's talking at me. Everybody's talking at me. Er det dumt, tonart? I don't hear word they're saying. Only the echoes of my mind. Yeah. People stop and staring. I can't see their faces. Only the echoes of my mind. I'm going where the sun keeps shining through the pouring rain. Going where the weather suits my clothes. Backing up with the northeast wind, sailing on summer breeze, skipping over the ocean like a storm. Altså, jeg sprang lige den der linje, men det er den sang. Det er den sang! Det er den sang. Vi vil have, hvor vi så et point? Everybody's talking til jeres første point. Ja, tak. Så er vi i game, Dan. Ja, nu er vi sgu Ja, I med. kunne da måske godt have klappet lidt mere. Tak. Tak. Sådan skal det være. Tak. Nielsen sang denne her sang til tops, efter den blev brugt i filmen Midnight Cowboy i 1969. Men Nielsen har også et fornavn. Hvad er det? Det er Harry. Vi tager Harry. Harry. Ja? Nej! Ja. Jo. Ja. Sådan der. Harry er rigtigt til jeres andet point. Sådan. Og dermed Ja, hallo, mand. har I hentet dem. Begge hold har nu 2 point. Så er det Sigurd 12 igen. Dit liv. Et nyt tal. Ja, men det må være nummer 2.
Ja, tak for det. I went to a garden. Sasha, Ja. Nå, vil du sætte man, andet man må stopord? ikke synge på Jeg den der vil, sådan nu, vel? nej, det må man ikke. Skal jeg? Ja. Jamen altså, sådan er det 6. Long. It won't be long. It won't be. It won't be. It won't be. It won't be long. It won't be long. Yeah, Yeah. yeah. It won't be long. Yeah. It won't be long. Yeah. Said I. Nej, det... Ej, vi har sunget den. Jeg har sunget. Den er god nok. Det er Beatles, og det var et rigtig godt forsøg. Jeg nævner i flæng Long and Winding Road og... Winding Road. Det er fint. Ja, I får lov at fortsætte. Ja, det er godt. Long Tall Sally. Så er det mig. 5 er nemt. Sådan. Too Long. long. Jeg har det. Ja. I'm too sexy for my... Ja, klart. I'm too sexy for my whatever. Too sexy for my whip. Ja. I'm a model, you know what I mean. And I've seen my little dress on the catwalk. Yeah, on the catwalk. On the catwalk. Oh, yeah, I've seen my little dress on the catwalk. Ja, sådan der. Det er min dreng, det der. Danny Linde, mine damer og herrer. Det er min dreng. Godt, Basse. Dansede, så der havde en sten i skoen. Han danser så ind i danskernes hjerter. Han kan ikke synge, men han kunne danse. Ja. Right Set Fred, var det ikke? Ja. Deres, Ja. et af deres få hits, må man hellere Det er sige. skaldet band. Ja. 3 tal. Danny? Ja. Jeg sender lige nogle gode vips. 1. Så jeg har en sang der. I went to a garden party to reminisce with my old friends. Staring da. Bare fortsæt. Now when I got to the garden party and they all knew my name, but no one recognized me. No, I didn't look the same. And it's all right now, yeah. I learned my lesson well. You see, you can't please everyone, so you gotta please yourself. Ja, tak. Yes. Ja, tak. Får vi ikke noget med denne gang? Garden Party. Hurtig. Jeg troede, vi skulle have mere. Red Okay, Nelson. ja. Okay, Ja. 4. Må man sige stay? Stay. Ja, det er fint. Må godt bøje lidt. Stay. Så skal vi da have... Sepia. Ja, Sepia. Skal vi se, om vi kan få den i hus? Ja. I stay. To watch you fade away, I dream of you tonight. Tomorrow I'll be gone. Give me time to play and watch you fade away. Yeah, I want of you tonight. Tomorrow I'll be gone. I wish by God you stay. Tim Christensens vals. Ja, hej. Du sidder ikke i koder, vel? Nej, godt, tak. Sepia. Ja. Ja. Nå, men så skal vi jo. Ja, så skal vi jo... Kan du ikke bare gøre det? Kan du Ja, ikke men bare... jeg satser butikken, vi siger 3. Nej, det vidste du jo, mand. Jeg satsede Jamen, det skal vi. butikken. Nå, vi og skal satte- gøre det. Danny. Nej, bliv. Så er der ikke flere. I skal gætte den nu. Sigurd Holm. Jeg tror, du har den i dig. Give me one more. You get as many as you want. Says, like a fool, I went and stayed too long. Let them stand and see if your love is so. Ooh, baby, here I am, signed, sealed, delivered, I'm yours. Need a lot of things in this whole world. When I'm touching, ain't it nothing, girl? You, baby, here I am, signed, sealed, delivered.
Signed, sealed, delivered, I'm yours til jeres 3. point. Yes! Ja, det er for vildt. Det er jo alt for vildt. Det er for sindssygt. I gang. Bonusspørgsmålet, det her var jo Stevie Wonder, og han var bare en stor dreng på 12 år, da han slog igennem i USA med en melodi, som blev nummer 1. En melodi, som blev nummer 1. Hvad hed den, han slog igennem med? Eller hvad hedder den, han slog igennem med? Ja, hvad hed den? Det er sådan noget, man skal vide, ikke? Det man ikke bør ved. vi nok. Hun Er overhovedet der nogen, der ikke vil ved. sige? Nej. Jeg ved det ikke. Ved I det? Jeg kan heller ikke huske det. Isn't she lovely? Det er sådan det, jeg kan komme op med lige så nu. vi siger det. Isn't she lovely? det er jo ikke det. Nej, Men det er ikke rigtigt. Har I Det er jo bud? den far, Fordi den selvfølgelig. skrev... Ja, nej, det har vi ikke. Det rigtige svar, det er Fingertips. Part 1 and 2. Part 1 and 2. Selvfølgelig. Så ingen var indlysende. Ja, men altså... God gamle. ja, det vidste I. Det vidste I også. Ja, Den gode gamle for over 40 år siden. Til gengæld blev stillingen. Sascha Sol har 2 point. Sigurd Toll er i spidsen med 3 point. Så er vi så nået til recitationsrunden, oversættelsesrunden. Det er Sigurds hold. Ida og Ditlev, I skal nu recitere en dansk oversættelse af en engelsk det skal vi sangtekst. altså godt nok lige have. Jimmy og Danny, I skal gætte, hvad det er for en. Ja. Får I den i første runde, så er det 2 point. Skal I høre andet vers, Okay. så er det kun 1 point. Stilhed. Skønne elskede. Gør mig ikke ulykkelig, jeg beder dig. Skønne elskede. Nu hvor jeg har fundet dig, bliv og lad mig elske dig. Now I found you, stay Ja. and let me love you. Pretty baby. Now that I'm down. Pretty baby. Now that I found you, stay. Ja. Skal vi synge helt, eller skal vi bare sige, hvad det er for en? Vi tager en lille... Vi siger, at det er... You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. I må godt vende jer om. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last love has arrived. And I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. All right, lift me up now. Go. Ba-da, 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 da-da-da, da-da, ba. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh, pretty baby, won't you stay and let me love you, baby? Let me love you. Var det ikke et meget godt bud, eller? Ja, ja! Tak. Can't take my eyes off of you. Sådan der. Jimmy og Danny, og I får 2 point. Tak for det! 10. 10. Hvad står den nu, Amin? Hvad står den nu? Ja, det er Frankie Valli. Jeg fik også lyst til at sige, at det var Stevie Wonder, der har skrevet det her nummer. Men altså, Det var Fingertoes. vi opsummerer først bagefter. For nu er det jeres tur til at recitere. Ej, hvor er det næsten bare... En engelsk oversættelse af en dansk Okay, sangtekst. og husk, vi gør det gennem næsen, ikke? Og du hakker bare løs på den der. Ja, nu skal du bare spille Ron Roll. I'm sitting here waiting for you. You will arrive, and you're sitting right beside me. Everything melts inside me. It feels like nobody means anything. It's like everybody's here. They have all left. Se uden hænder! Det er meget dramatisk, det der. Do you have the slightest idea what they are talking about? Den tror jeg sgu godt, jeg kan lure. Er det rigtigt? Nej, det kan du ikke. Nu står du. Nej. Har du rynk? Gennem dit smukke yder, der har jeg gennemskuddet af min dreng. Du sagde dog smukke. Ja.
sidder og venter på dig. Du kommer, du sætter dig lige ved siden af mig. Alting skælver indeni, tiden flyver forbi. Det er ligesom der ikke er nogen, der betyder noget. Det er ligesom om at dem, der er her alle sammen er gået. Dig og mig, smil med dine øjne og din mund. Dig og mig, der er kun os, der findes kun. Dig og mig, og solen farver træerne og din mund. Dig og mig, der er kun os, der findes kun. Tag det! Ditlev Ulriksen, mine damer og herrer. Dig og mig, og I får selvfølgelig 2 point. Hermed blev stillingen, at Sascha Told har kæmpet sig op på 4 point. Sigurd Told er i spidsen med 5 point. Så er vi så nået til nynnerunden. Sascha Told starter. I får nu nynnet en sang. Prøv at høre godt efter, og så prøv at se, om I kan synge og spille den bagefter. Hvis I kan det, så får I 1 point, hvis det er rigtigt. Og ellers så får det andet hold lov til at prøve. Prøv at høre her. La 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 la. Na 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 na. La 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 la. Ma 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 ma. Hvad er det? Let the midnight special. Det var det? Dårligt Altså, hvis det er det, så er du der rundt og ramme og god. Ja, tak. Hey, you wake up in the morning. You hear the work bell ring. Yeah. And you march onto the table. Man må godt leve lidt med. You see the same old thing. Let the midnight special shine a light on me. Alright, let the midnight special shine a light on me. Yeah, you got to say, oh, let the midnight special shine a light on me. Let the midnight special shine an ever-loving light on me. That's how. That's how. Midnight Special blev der sunget her, men var det også den rigtige? Prøv at høre her. La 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 la. That's how. Na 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 na. Sådan der. La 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 la. La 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 la. Jeg ved det, fordi I får et point for det til jeres 5. Sådan der. Du kan dit værtshus, Daniel. Jo. Slap af, mand. Så er det så Sigurd Told. Prøv en gang at høre, hvad der bliver Tag nynnet her. det. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Var det ikke det? Det kender vi jo alle sammen. Ej, hvor er I... Ja, I er for hårde, altså. Det er fedt. Nu skal vi høre, hvad vi godt kan lide. Stærk tobak. For det er noget, der koster i. Stærk tobak. Og vi har fyret op. Fyret op. Og stemningen er god. Den er fed. Og der er ingen, der kan stoppe os. Så bliver vi bare ved.
Stærk tobak. Du der sunget her med Shubidua, men var det også den rigtige? Prøv at høre. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Godt gået. I får selvfølgelig et point for det. Stillingen er så, Sascha Zoll har 5 point. Sigurd Zoll har 6 point. Så er man glad, var? Ja. Så er det Sascha Zoll, der starter. Nu er der så kun 5 tal, men der er stadigvæk 2 stopord bagved. Det er jo fedt nok, jo. Danny, du tager det første stopord. Ja, bare 3. Det er fantastisk, mand. Ida, vil du tage det næste stopord? 5, siger jeg. Ej, hvor er det ærgerligt. Spiller vi med ommer? Ej, hvor er det ærgerligt. Danny, vil du i ro og mag sige nummer? Hvis du nu siger Jimmy, så vil det gå meget Ja, bedre. Jimmy, ja. 2 er god. I ligner jo hinanden. Ja. Jamen, jeg skal nok tage mine briller af. Kommer. Kommer der Ja, nu kommer jeg. De ser jeg ilder. Hvad kan jeg betjene her? Skal Sommer-Tirol. Ja, og lidt til. Nå ja, nu har jeg en sang. Jamen, Eller jeg har en sang til hele. Du har hele Jamen, sangen. Prøv, I skal lige tage et nyt tal, men det er heller ikke noget problem, for der er ikke flere stopord. Så 1 eller 4. Du er lidt ivrig, er du ikke, Jo, men, men nu har jeg en chance for at komme op. 1 eller Okay, 4. det er fedt. Det er fedt. Jamen, jeg har en sang. Så kommer der gæster. Sig, hvad det Ja. er for en. Knuden. Knuden. Schuberne. Så kommer der ingen gæster. Hvis jeg ikke tager den forfra, Ja, okay, ja. Undskyld, jeg er ivrig. Ja, nær sagt. Jeg er en kæde. Ja. Ham. Okay. Slå en tone. Jeg er en kedelig mand. Selvom jeg gør, hvad jeg kan. Sang om Anders Fogh. Og når jeg holder fester, så kommer der ingen gæster. Og hvad skal man gøre ved det? Så kommer vi på fed, ja. Man skulle se ud som ham der var Gud som men jeg hedder Knud, er lavet af Gud, så jeg ser almindelig ud. Jeg kan også soloen, men det er lige Ja, Knuden, Shubidua. Og I får selvfølgelig 1 point for det til jeres 6. Ej! et point. Det var så rigtigt. Ja, klar. Og så kommer bonusspørgsmålet. Ja. Det her Shubidua. blev lanceret på det album, der hed 78'eren. Men hvilket nummer i Shubiduas albumsrække var det her? Er det ikke 3'eren? Jeg ved ikke. Nej, det er langt mere Vi startede i 74. Jamen, så kan det også godt. Ja, så 1 om året. Så er det 4. Så er det 4. Men jeg Jamen, ved nej, ikke, jeg fordi har aldrig der er hørt noget, der hedder... Er der ikke en, der hedder 4'eren? Har du aldrig hørt Shubidua? Nej. Kan du så ikke bare lige... Okay. Jeg gider Prøv ikke. lige- Kære dagbog, jeg har fundet ham. Prøv lige Jeg at havde hørt om ham, men jeg vidste ikke, Han var ikke i skole den dag. Nej, lige den dag, vi hed Shubidua, der kom jeg ikke. Jamen, vi må... Gå en tur eller et eller andet. Ja, gør noget. Prøv lige at høre. Hvis de starter 74, Ja. 75, så er der en i 75, så er der en i 76, så er der en i 77. Men jeg tror bare, der er noget, der hedder Shubidua 4'eren. Der er en plade, der hedder 4'eren. Vil I ringe til nogen, eller Så hvad? siger vi det. Så Nej, siger vi vi siger 4. Nej, ja, kan vi ja. Nå, men så siger vi Vi det. siger 4'eren. Ja, det er jo så forkert, ikke? Ja, det vidste jeg godt. Det er også derfor, vi siger... Sigurd Zoll, hvad siger I så? Hvis det ikke er 4? Jeg tror, det er 5'eren. Ja, det tror jeg også. Jeg kommer Vi siger, med vi siger 5. 5. Ja, det er rigtigt. Det får I point for, så. Så stillingen er, Sascha Zoll har 6 point, Sigurd Zoll har 7 point. Så nu er det Sigurd Zolls tur. Ditlo, det må være din tur. Jeg tør næsten ikke. Jeg har jo... Tag så det der røde tal der. 3. Ja, det er godt. Nej. Eller god. Så det tæller Here I lidt. go again on my own. Yeah. Going down the only road I've ever known.
Like a drifter, I was born to walk alone. So I made up my mind. I ain't wasting no more time. Here I go again. Ja, det er okay. Here I go again. Ja. Og det får jeg også lov til ved at tage et tal mere. Ida? Ja, så er det Ida. 2. Nej! Nej, nu stopper du med det der. Det er dårligt, det der. Danny? Ja, fint med dig, du. 5. Together? Can't go together. Can't go together? Love. Yeah, love will keep us together. We can be made whenever. Oh yeah, sweet talking down along, singing it down. Don't mess around. Time is gone and stop. 'Cause I really love you. Stop. I'll be thinking about you. Look in my heart and then love. Keep us together. Tak skal I have, tak skal I have. Love will keep us together. Min yndlingssang. Fingertips. Nej, jeg vil Fint, tænker jeg. bare sige... Skal vi bare sige 1? Jo, Hvad? Ved du, hvad det er? Jamen, nej, det vil jeg ikke, men jeg vil bare synge noget på Jamen, så syng. We Will Rock You, er det ikke det? Nå ja, We Will Rock You. Ja, selvfølgelig. Kan vi få noget stort? Jeg har fået et stort rum. We will. We will rock. Ja, det er alt for hurtigt. We will rock you. Kalder I det rock? We will rock you. We will. Kanon! God gamle Queen. Så skal I jo altså tage nummer... Jamen, jeg siger, hvad er 4? 4. Ja. Sigurds hold, I skal gætte den nu. We're caught in We can't go on together. Ja, det er det. Skal vi synge den så bare for sportens skyld? We're caught in a trap. We can't go on. Ja, selvfølgelig. Because I love you too much, baby, yeah. Why can't you see what you're doing to me? And ever the word I'll say. Alright, we can't go on together with suspicious minds. And we can't build our dreams on suspicious minds. So if a no friend I know stop and say hello, would I still see suspicion in your eyes? Here I go again. Stop and say hello. You can't see these tears I'm crying. Yeah. Come on, everybody. And we can go on together with suspicious minds. And we can build our dreams on suspicious minds. Suspicious Minds. Og I får et point for det til jeres 8. Ja, sammen. Bonusspørgsmålet. Elvis Presley, som lancerede Suspicious Minds i 1969, har også et mellemnavn. Hvad er det? Ja, det er jo nemt. Aaron.
1, 2, 3. Aaron. Det er rigtigt til jeres 9. point. Men lidt surhed er Sascha Zold oppe på 6 point. Sigurd Zold har 9 point. Det var den sidste sang i den her runde. Nu går vi så videre til billedrunden. Ja. Og de 4 billeder, det er jo så noget frugt. Så er det vores publikumsopvarmer Henrik Abel. Det er en mand, og så er det Jytte Abelstrøm som ung. Eller en dame, og så er det sidst, hvad hedder sådan en? En palet. En palet, der var den. Tak. Der er nemlig rigtig mange sange med ordet palet i. Sigurd Zold begynder. Kan I komponere en masse sange? Vi har for mindst 2 af billederne i hver sang. Æblemand, ja. I må gerne bruge farverne. Æblemand, kom indenfor, æblemand. Kom indenfor, har du nogle æbler med til mig i dag? Æblemand er rigtigt, det var det første point. Kan I komme op med 2 mere? Tænk på farverne. Lady in Red. Tænk både danske og engelske sange. Kan man ikke sige? Altså til rød derfra. Jo. The Lady in Red. Lady in Red. Det er også rigtigt. 1 point mere. Der rykker de igen. Ham der i den grønne der. Jeg synes, at det ligner onkel Stage. Gør det ikke det? Køb bananer, køb bananer, køb bananer her hos mig. Kom på nærmere, de vil sgu ikke støtte af mig. Sådan sagde onkel Stage, når han stod med sit bananskib. Med på strøget, med i tøjet og dagen på det nærmeste hjørne. Og I får det sidste point. Ja, dobbelt op. I har et bud på den her. Undskyld, herre. Må jeg byde dem med kirsebær? Et der er sødt, et der er blødt, et der er rosenrødt, og så lige lidt til højre, og så hæft. Fint, I får også et point. Ja, tak for det. Nå. Drenge. Og her kommer jeres 4 billeder. Og det er først et trafiklys, så er det er faktisk det meste af vejret, vi har heroppe. Kunne det godt være en Marsmand? Voldborg, nej, og så er det venner, skal det symbolisere, og så til sidst guld, eller penge, eller rigdom. Vi synger den ikke. Rigtige penge kan ikke købes for penge. Rigtige venner. Rigtige venner. Kan I købes for penge? Det var 1 point. Ja, tak. Jeg tænkte bare på... 2 mere. Måske, det kan godt være den her langt ude. Men måske, hvis ham der, den grønne, kommer fra Mars, og ham den ene mand hedder Leif, så kunne man sige... Is there life on Mars? Ja, den er god. Den er god. Den er god, men den er også lidt for langt ude. Jamen så tager vi da bare en anden. Men touché for... Ja, for opfindsomhed og kreativitet. Ja. Og der må noget med regn. Ja, regn. Regnmand. Det minder jo faktisk om City Data, de 2, der opgør. Ja, Walking on Water, mand. Ja, selvfølgelig. Ja, det er godt. Ej, må man det? Altså, han går jo. Ja. I'm walking on... Hvad toner? I'm walking on water. Flying in the blue sky. Chilled out in the sunshine. Yeah. Dream about you and I. Jeg kan ikke kræve mig med Amin. I'm tripping down the freeway, yeah. Staring at the clouds drifting by. I'm walking on water, oh. Dreaming about you and I. Yeah. Tak for det. Fantastisk. Vi skal kun have 4 mere, ikke? Nej, vi skal bare lige finde en til, ikke? Er det ikke så? En af jeres egne, det er helt i orden. I får et point mere. Det er helt i orden. Penge. En sidste? Ja. Nej. Skinnet i solen, som der jo... Den er gammel. Det er jo din, mand. Kom nu, gammel dreng. Ja, den skal du. Klokken var 5 om morgenen, og han var fuld.
En hundelort lå og skinnede i solen som guld. Og der er sol, og der er guld. Manden var fattig, han samlede den op, men slap den med et skrig. Han skreg guld, det lugter forfærdeligt af lort. Jeg vil aldrig være rig. Ja, tak. Det er min vej. Hvor er det godt, Danny. Det er min vej. Tænk på, hvad børnene kommer rundt og synge i næste uge. Undskyld mig. I får det sidste point for det. Kanon. Sigurd Seil. Ja. Kan I komme op med et bud? Hvad var det første billede? Her? Hvad siger du? Hvad var det første billede? Trafiklys. Trafiklys. Okay. Signal eller... Goldfinger. En lille mand, der går. Trafiklys. Grøn. En, der går. Går med hund gennem byen, og det er sommer. Og går med hund gennem byen, solen skinner. Det er så omvendt. Jeg går med hund gennem byen, så fuld af liv. Jeg går med hund gennem byen. Der er en, der går, og det er sommer. Det er i orden. Nej, men det er fordi, det er i det er orden. sommer, og sådan, det må de godt. Gammel knacks, og I får et point for det. Ja. Fantastisk. Hermed blev stillingen så, at begge hold er blevet tocifrede. Sashas hold er op på 10 point, Sigurds hold har 13 point. Så er det Sigurds hold, der starter den sidste runde her. Bag mig er der nu kun 4 tal, og der er kun et stopord i det. Du skal næsten have lov til at lade være at vælge det. Det er på tide nu, synes jeg. Hvad siger du, siger? Et. Ja. Sådan. Zoome. Som. Nå ja. Robbie. Så skal du smide trøjen. 1, 2. You just said on the radio, life should be stereo. Each day, and the past, the cast, the unsuitable instead of some kind of beautiful. You just couldn't wait. All your friends think you're satisfied, but they can't see your soul. Oh no, no. I've got the time feeling petrified when they lift alone. If you can't wake up in the morning, 'cause your bed lies vacant at night. If you're lost, hurt, tired and lonely, can't control it, try as you might. May you find that love that won't leave you. May you find it by the end of the day. You won't be lost, hurt, tired and lonely, something beautiful come your way. Robbie Williams. Ja. Den faldt mig lige Something beautiful. Godt gået, Ditlev. Ja, den faldt mig lige ind. Var det ikke den? Ditlev. Nej, Ulriksen. jeg tør ikke. De bliver røde hver gang. Jeg prøver 4. Hvor søren da. Nå. Nå. Sasha, vil du ikke? Jo, jeg vil godt. 1, 2, 3. Kiss me. Sakata. Eller... Nå, hvad sker Så op og kys. Hvorfor? Tunge! Det var et fedt stunt. Okay, vi vil godt synge. Everybody screamed When I kissed the teacher, they were not and they dreamed. When I kissed the teacher,
Hvor er teksterne? Så kommer det her. Guitar solo. Guitar solo. Ja, syng guitar solo, og så... Kiss me. ABBA, When I Kissed the Teacher. Og nu tager I nummer... Ja, det er jo 2. Ja. Some Boys Kiss Me. Some boys kiss me. Nej. Nej. Nå, men boys. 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 Du kan. Hvor godt! Kan I gætte den hele sang? Eller hvad siger I? Boys. I'm looking for a good chance. Boys. Get ready for your love. Boys. I'm ready to have a good time. Boys. Get ready for your love. Wow, så falder den ene ud og ind igen. Ja, tak. Det var Sabrina. Boys, men det var ikke... Pas på, du Bedste video, men det var ikke den rigtige sang, så den går over til Sigurds hold. Hvad siger I? Some Boys Kiss Me. Jeg ved det godt. Du ved det godt? Ja, Hvad? det er Material Girl med Madonna. Yeah. Yeah. Somebody's kissed me, somebody's had me. That's all I need. If they don't give me proper credit, I just walk away. And they can beg and they can plead, but I can't see the light. If that boy with the cold hard cash is always Mr. Right, 'cause we are living in a material world, and I am a material girl, you know. Living in a material world, and I am a material girl. Da-da-da. Madonna. Material Girl, som du så rigtig sagde, Madonna. Ida til jeres 14. point. Det er ikke til at holde ud. Det er... Godt gået, Ida. Det lød bedre end originalen, det er helt sikkert. Thank you. Bonusspørgsmålet. Madonna, hun havde hovedrollen i filmen om Evita Peron i 1996. Og filmen, der kom der også et hit ud af den. Et hit, som var kendt i andre udgaver i forvejen. Hvad var det for et hit, hun fik der? Hvad var det, det hed? Evita. Don't cry for me. Ja, det er så. Hvad Don't siger cry du? for me, Argentina, det er det. Don't cry for me, Argentina. Det er rigtigt. Yeah. Så får I et point mere. Dermed blev stillingen, at Sashas hold er oppe på 10 point. Sigurds hold er nu oppe på 15 point. Det var den sidste sang i den her runde. Nu går vi til slutrunden. Bob Ricketts og hans orkester spiller 3. Slutrunden, Jimmy. Nå. Bob Ricketts og hans orkester spiller 3 sange. Lige så snart I kan høre, hvad det er for en sang, så rejser I op. Den, der rejser sig først, får lov til at synge først. Når musikken så stopper, så synger I videre. Er I klar? Rejs jer, drenge, vi kan... Hvert rigtigt svar giver 1 point. Synger I forkert, så går pointet altså over til det andet hold. Alright. Så lad være med det. Den første sang, den kommer her. på den anden side. I was alone, I took a ride, I didn't know what I would find there. But all around, I see another find there. Ooh, then I suddenly see you, and I tell you that I need you every single day of my life. To get you into my life. Hey. Fortsæt. Go.
Jeg kan ikke huske det. Bravo! Det var flot. Ja. Godt gået, Ditlev. Du sang i hvert fald de første par linjer rigtigt, så tøvede du lidt. Men det er nok til, at du i hvert fald får 1 point. Hvor får vi Jeg sad ikke lige tid sammen. Okay. Aftenens næstsidste sang, den kommer her. Ja. Something in the way she moves. Er det ikke det? Jo. 3, 4. Attracts me like no other lover. Something in the way she moves me. I don't wanna leave you now. I know I believe in how something like that. Hjælp mig lige. Så må jeg lige over. Something in the way she moves me. Something like that. I don't want to leave her now. I know I believe in how. So come my favorite part here. You're asking me, will my love grow? Oh yeah, but I don't know. I don't know. Oh, we'll stick around and it may show. Oh, I don't know. I don't know. Det kan jeg også synge, hvis det er, man bare spiller. Vi fik et. Ja. Wanna leave you now. You know I believe it now. Down, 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 down. Oh yeah, yeah, now. Down, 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 Nej, jeg er klemt. Så får vi det. Something, George Harrison. Ja, netop George Harrison. Godt, ja. Til jeres ældste point. Jeg får ikke et for soloen. Af de andre soloer. Det er meget spændende, hvem der vinder det her. Ja, Ja, godt vi af kan det. faktisk næsten ikke Nu holde kommer spænding. aftens aller sidste sang. Come on, baby. My baby's always dancing. It wouldn't be a bad thing, but I don't get no loving. That's no lie. We spend the night in Frisco at every kind of disco. From that night I kissed her love goodbye. Don't blame it on sunshine. Don't blame it on moonlight. Don't blame it on good times. Don't blame it on the boogie. Don't you blame it on sunshine. Don't blame it on moonlight. Blame it on good times. Don't blame it on the boogie. Yeah, that's it. Michael Jackson. Ida Kåre, til jeres 17. point. Det var aftens sidste sang. Var det det? Sasses hold, Danny og Jimmy, de kæmpede. Det var med luftgitar. Ja. Det var med dans. Ja. Det var med fjol. De kæmpede op til 11 point. Ja, var det godt, mand. Så vandt vi. Eller hvad? Og I var lige ved at vinde den, men alligevel blev det Sigurds hold, som vandt med 17 point.
Det var simpelthen Hit med sangen. Tusind tak, fordi vi fik lov til at låne jer en times tid. Husk, vi kan ikke lave det om. Tak for i aften. Tula bor i Chicago med sin kæmpestore græske familie. Det er et problem, for Tula er 30 år og ugift, og så har en græsk familie opgivet alt håb. Da hun så møder sit livs kærlighed, er det også galt, for han er nemlig ikke græker. Glæd dig til My Big Fat Greek Wedding, fredagsfilm med overvægt af charme, varme og kærlighed. Det er lige efter TV-avisen, som kommer om lidt. Jeg hører, at Ørnen har fri. Vores forhold er rent professionelt. Og det er jeg da glad for at høre. Se næste afsnit af Ørnen, søndag kl. 20. Man kan ikke have en anklager en efterforskningsleder, som er gift med hinanden på samme afdeling. Du har bedt om at få Marie for fløde. Siger hun det? Lige nu får du aftenens sene TV-avis med Torsten Jansen. USA truer nu Syrien skal stilles til ansvar for mordet på libanesisk leder, siger Washington. Dræberorkan hærger Karibien på sin vej mod Florida. 100.000 på flugt. Melodi Grand Prix fylder 50 som det mest vellykkede eksempel på europæisk samarbejde. Velkommen til fredag aftens TV-avis, hvor vi bevæger os i hele spektret fra debat om ytringsfrihed til europæisk popmusik. Vi begynder med danskernes ændrede læsevaner. Metro Express og Urban tordner nemlig frem i oplag og er nu suverænt landets største aviser. For de gamle betalingsaviser er oplagskrigen tabt. Fremtiden handler om at overleve. Metro Express og Urban bliver revet væk fra hylderne. En avis, Metro Express. De to gratisaviser har nærmest udraderet betalingsaviserne i kampen om at have landets største oplag. Og det i en sådan grad, at kampen reelt er afgjort, erkender nu også taberne. Altså, når man deler aviser gratis ud og ikke tager penge fra dem, så kan man ikke konkurrere med rent oplagsmæssigt. Så der er ingen tvivl om, at gratisaviserne vil for alt fremtid være det største. Heller ikke Metro Express tror på, at en betalingsavis igen en dag vil kunne prale af at være landets største. Jamen, den mulighed er ikke eksisterende mere. Altså, om de så gør avisen til halvprisprodukter i forhold til, hvad vi har i dag, så er den mulighed ikke til stede mere. Oplagstallene afslører et markant skift i styrkeforholdet. På bare 2 år er det daglige oplagstal for landets 5 største traditionelle dagblade tilsammen faldet med ca. 70.000 eksemplarer. I samme periode er oplagstallet for de 2 gratisaviser